Hej alle sammen, velkommen til. Det er sgu min fødselsdag i dag. Der er flag på bordet. Og jeg har fået sådan en her til mit skur, til at hænge op dernede. Mega grineren. Ja, så jeg har fået en kaffemaskine, som står lige herude. Super lækkert. Passer lige til mit nye kontor. Der skal den stå. 18 år er jeg blevet. Ja. Ordentligt i går. Rigtig fed start på morgenen med nogle gode gaver og kaffe og en masse dejlige fødselsdagshilsener på Facebook. Virkelig lækkert. Senere der skal vi ud og spise. Hyg. Så det bliver lækkert. Jeg ved ikke lige, om der er så meget andet at fortælle lige nu, men følg med igennem dagen. Der kommer nok ikke til at ske så meget end bare afslapning og hygge. Men kan I have en god dag. Jeg er kommet hjem igen efter en lille tur i Esbjerg ude at spise. Det var skide hyggeligt, lige sammen med familien lidt. Fik noget god mad. Jeg tror, jeg skal hjem til Mila i aften. Jakob han skulle vist komme forbi og lige hente mig, så går vi lige, kører vi lige derud og kigger og ser, om der sker noget. Så det kunne blive halvhyggeligt, tror jeg. Ellers er det bare chill resten af aftenen, tror jeg. Stille og roligt, jeg skal lave nogle forberedelser og gøre mig klar til i morgen, hvor jeg holder en fest for mine venner i et forsamlingshus. Så det skal nok blive sjovt. Jeg håber det bliver en klar mulig fest. Men i hvert fald, så jeg lover ikke, der sker noget resten af dagen. Det har været meget afslappet i dag. Jeg har ikke haft min mave, den har heller ikke lige... Nej, ikke været særlig god. What? Ja, det er godt, de kommer her. Hvad er det godt her? Way, så er lys, du. Jakob kom lige og hentede mig i Holsted. Og så skal vi til Esbjerg nu igen. Ikke for at gentage succesen, men lige for at sige hej til nogle af vores venner dernede. Er du færdig efter i går, eller hvad? Nej, jeg er frisk, og vi skal til Esbjerg nu. Ja. Det bliver hyggeligt. Det bliver godt. Så vi skal bare lige hygge os dernede. Lige hurtigt. Moin. Hvad er jeg bare at gøre? Hej, hej. Hej. Hej til vloggen. Hej. Hej. Og så er det suset fra Vesterhavet. Og så kigger vi på den sådan, at man må hjemme den. Så har vi lige chillet lidt med pigerne i Esbjerg. De skulle videre og drikke sig mega fulde, tror jeg. Og så Jakob og jeg, vi er fornuftige. Fornuftige. Og ligesom har bare taget hjem. Vi skulle bare lige sige hej til dem. Og så jeg drak lige en lille drink. Så det er rigtig fint. Det bestemmer du selv, ja. Det bestemmer jeg faktisk fuldstændig selv nu. Jeg er faktisk officielt 18 år og en dag nu. Klokken over 12. Klokken er 1:40. Så vi er på vej hjem igen. Og jeg skal holde fest i morgen, som sagt. Så det bliver mega glæde noget af. Nej. Nej? Jo. Jamen, jeg gør i hvert fald. Så. Men vi er på vej hjem igen. Så jeg er kommet hjem igen efter min lille tur til Esbjerg. Jeg vil redigere vloggen til i morgen. Jeg skal tidligt op, fordi jeg også skal holde familiefødselsdag, inden at jeg holder fest for mine venner. Så jeg bliver nødt til at gå i seng nu. Det er i forvejen blevet ret sent. Så jeg vil kalde det en dag, og så ses vi igen i morgen. Hej hej.